for this fucking lord. Oh shit. I need to turn my light on, motherfuckers. That's right. Oh shit. Oh der. Oh shit. Bare start med Q. Darren's blade fyr. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Så, hvis de dør. De kan ikke dø til ham. Det kan de bare ikke. Hvis de ikke får ham. Bronze 5 right here. Oh my! Søst. Dræb ham nu! Ja, man! Fuck, det tog også sin tid. Okay, warrior. Hvad fanden? Sker der lige fremme? Trolling! Every day I'm trolling. Let's fuck shit up! Nej, jeg kunne lige skyde over væggen, så er det kraften med lige sikkert. Men det blev sgu ikke. Hvis hun skyder med det her skud, så mister jeg mit liv. Sådan er det. Oh! Halleluja! Too late now to say to me. Boom! Fuck! Nej, det er close. Baby! Woo! Oh, fuck! Bro? Woo! Come on! Is it too late now to say sorry? Fuck! Mobber. Jeg så mobber. Garen. Der kommer hele teamet, altså. Ja, jeg siger det bare. Okay, også. Yes, man! That's how you know you fucked up. Run. Men okay. Ind i væggen. Yeah! God damn! Så nu vi går efter ham her. Yes, fuck yeah, yes, no. Knæp, jeg sutter den op. Oh, shit. Let's penetrate den der bitches. Easy, man. Nah. Jeg kan ikke rigtig se, hvad der sker, ikke også? Men vi er flækker. Yeah! Nej. Ah, shit! Sunfire cape. Ah, fuck! Fuck! No! Oh my god! GG, baby! What the fuck is going on? Fuck, det var nice, man. Se det, ja. Ses, guys.